nu. Okay, jeg vil bare lige sige en ting. Okay, jeg ved godt, altså vi har lige uploadet de andre 2, men vi har allerede fået sådan noget, hvad er i gang med og sådan noget. Men jeg læser lige højt, fordi jeg synes ikke, det er fair. Eller, det ved jeg ikke, hvad jeg synes. Men altså, det er sådan, kan I ikke være ligeglad, det er jo mig, der siger det, og ikke jer. Så, ja, nu kan du ikke se dig selv mere. Det er så ikke fair. Det er totalt lækker. Jeg deler den, og så skriver Luke it, ikke? Og så skriver hende der. Det slutter jeg. Først dig, og så en, ja, det er lige meget, hvem der har skrevet det. Hvad tænkte du lige på der? I don't know. Fedt. Amalie, jeg kan ikke lide dig. Det skriver så hende der igen. Men det, og så får vi sådan at vide. Nej, det er en anden status. Den er Amalie. Ja, jamen det er lige meget. Så får vi at vide, styr lige dit opslag. Ja, det var den der er. Jeg kan ikke finde på det. Det var det, jeg skulle så. Og så får vi vide, at hvis vi styrer vores opslag, det var bare sådan noget sjovt noget. Ja, altså, tænk det på. Det synes jeg kan se det over, ja. Ja, det er godt. Ja, bare. Men altså, det er bare sådan, kan I være ligeglad? Jo, vær ligeglad. Hvis I ikke har noget godt at sige, så hold det skidt. Sorry. Okay, men det var lige en ting, jeg ved godt, det er sådan noget. Nej, det siger jeg bagefter, eller? Jeg ved det ikke rigtigt, men altså det var sådan, det er mega irriterende i sig skrive sådan noget. Prøv at se, nu har han en eller anden. Han vil... Nå okay, det var ikke noget med mig. Ja, at gøre. Yes. Stop. Justin Bieber. Du har skrevet bag dem. Ups. Skal jeg være bange for ham, eller hvad? Nej, okay, det har ikke noget med jer at gøre. Ja, mig og min veninde. Hende der. mig. Vi opretter sådan en blog. Hvor vi lægger sådan videoer ind og sådan noget med outfit og ligesom en der er Johanne. Hvad er Johanne? Det er også en blogger der. Anders Lykke. Ja. Hende kender jeg ikke. Nå, Lykke. Og I må ikke ansøge for. Og så lægger jeg sådan en link hernede i beskrivelsen, eller dernede i beskrivelsen, med vores Facebook. Okay. Ja. Men så begynder vi at lave sådan nogle blogge, hvis I forstår. Og en ting, der var med at komme sådan nogle irriterende kommentarer. Fordi det er virkelig irriterende. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Vores hjerte bliver knust. Ej, det gør det ikke, men altså, det har vi andre. Altså, vi har en anden, ikke? Så. Ej, men altså, vi vil også alle være med at komme med sådan nogle mærkelige kommentarer. Nej, jeg skal ikke sidde der. Nej. Au. Bare I gør det, så tak. Det er godt. Hej hej.